Så er det blevet tid til at fikse det her. Men den her video her, den har jeg fået en forespørgsel på over på Instagram. Og rigtig mange af jer har skrevet til mig, både via Instagram og Facebook, at I har strikket sokker. Og tykke hyggesokker, deres første sokker. Og nu er der gået hul i dem. Det er helt naturligt, at der bliver, med tiden bliver slidt hul i et par sokker. Og jeg har her et par sokker, jeg har strikket tilbage i 2008. Og der er også kommet hul i bunden, så jeg tænkte faktisk lige, at jeg ville slå to fluer med et smæk, og så vil jeg lige få lappet de her. Det er nogle lidt store huller, for jeg har ikke fået gjort noget ved det i tide. Det, man kan gøre i tide, det er jo at brodere med nogle maskestænger for stærke på den måde. Det skal jeg nok vise, hvordan. Men her der er jeg nødt til at strikke en decideret lap. Og under videoen, der linker jeg til flere videoer, jeg har, hvis der nu bare er et lille bitte hul. Hvad så? Hvad kan man så gøre? Med de her sokker her, de er jo tilbage fra 2008, så jeg har slet ikke det garn mere. Så jeg har valgt at bruge noget andet strømpegarn. Og jeg har bare fundet i mit restelager, og jeg har besluttet mig for, at jeg vil ikke få det til at ligne, at det er det samme garn. For det kan jeg ikke, så derfor så har jeg fundet noget, der afviger, sådan, så man kan se, det er en lap. Og så gør det dekorativt på den måde. Noget af det, jeg vil sige, man skal være opmærksom på, når man strikker sokker, det er jo, at der skal være nylon i. Nylon, det gør, at strømperne er slidstærke, det er særligt, hvis man bruger dem i sko. Derfor så nytter det ikke så meget, at man bruger et 100% rent uldgarn. Og jeg ved godt, at der er rigtig mange, der rigtig gerne vil undgå nylon. Der findes bionedbrydeligt nylon i noget strømpegarn. Jeg ved, at blandt andet Knitwidoo, hun havde noget med i sin adventskalender. Om det er garn, hun kommer til at komme med rent faktisk, eller det bare var once of a time i pakkekalenderen, det ved jeg ikke. Men der findes bionedbrydeligt, nylon. Så kan man få strømpegarn, hvor der er lidt nælle i. Det kan godt holde på det. Det er ikke lige så slidstærkt som nylon, men det er mere slidstærkt end uld. Så kan man bruge strømpegarn med silke og alpaka i. Ikke alpaka bare, men silke og alpaka strømper. De kan være ret slidstærke, ikke så stærke som nælle, ikke så stærke som nylon, men stærkere end uld. Rent uld, det vil der faktisk gå hul på rigtig hurtigt. Og her på kanalen, der lavede jeg et eksperiment for nogle år tilbage, fordi jeg faktisk overvejede at lave en strømpeopskrift skrevet til uldstrømper. Og jeg endte så med at lave min opskrift sådan, så at hvis det var hyggestrømper, så kunne man nøjes med bare at bruge rent uld, der vil stadigvæk gå hul på. Også selvom du bare bruger dem indenfor, uden der er sko på, der vil blive slidt hul på ret hurtigt, fordi man jo belaster, der er friktion der under fødderne, når man går. Og hvis du har tæppe, går det hurtigere, end hvis du har trægulv eller fliser, sådan er det bare. Men at man kan bruge noget tyk strømpegarn, eller man kan bruge to tråde tyndt strømpegarn og strikke det sammen med det tykke. Jeg ved særligt, der er udkommet en del opskrifter, hvor man bruger Peruvian Highland Wool lige nu. Og det anbefaler jeg ikke, for det er også det garn, jeg selv har brugt til mit eksperiment. Og jeg linker til eksperimentet her under videoen, sådan så du kan se, jeg prøvede sådan uge for uge et stykke tid at gå i de her strømper her. Hvor lang tid gik der, inden der blev slidt hul. Og ja, det går faktisk ret stærkt, desværre. Det man kan gøre for at holde dem, hvis det skal være sådan nogle indendørs futter, det er, at man under bunden kan tegne med sådan noget her. Det er omtrent lige så giftigt som nylon. Så og man, hvis man bruger uld, fordi man ligesom vil passe på naturen, så er det her jo ikke løsning. Man kan få noget naturgummi, der er lidt mere sådan noget natursilikon. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Naturgummi. Det er bedre. Men de her, de er utrolig lette at få fat i. Og det er sådan noget, sådan så, at strømpen den er skridsikker. Det kan jeg godt anbefale. Det bruger jeg rigtig meget til min datter, når hun har sådan nogle indendørs nogle sokker, som hun bruger, i stedet for sutsko for eksempel, sådan så hun ikke glider rundt. Det er ret godt. Dem kan man få i alle mulige farver. Jeg har dem bare i sort og hvid. Jeg er ikke så fancy. Hvad hedder det? Nylon, nylon, nylon. Det vil jeg sige. Så er det blevet tid til at fikse det her. Men først, jeg tror lige, jeg tager en tår kaffe. Det er altså ikke, fordi der er whisky i kaffen, men man skal lige samle sig, inden man gør det her. Det er ikke det sjoveste arbejde. Til gengæld så bliver det rigtig fint, og man får brugt nogle af alle de strikkekundskaber, man nu engang har. Så følg med og lær at lappe et stort hul i dine sokker.
Okay, jeg gør det nu. Nej, jeg tager en tår mere. Okay, måske skulle jeg også have chokolade til det her. Det tror jeg. Det skal jeg. Heldigvis så er jeg sådan typen, der gemmer alle de her små stykker slik, der følger med, når man får pakker. Resten, det må jeg spise, når jeg har lappet min sok. Ikke til kun før. Det er en god motiveringsfaktor. Det er ligesom, at man lover sig selv et eller andet, man må bagefter, når man har udført en opgave, som man rent faktisk ikke lige helt har lyst til. Som du kan se, så er hullet det er ret stort. Og der skal ligesom gøres noget. Hullet på den anden her, som jeg har lappet, det var ikke helt lige så stort. Men det er okay. Det her, det er en lap, og herover der har jeg syet på med maskesting. Og i den her video her, der får du altså mulighed for at gøre begge dele. For hvis det bare er lidt tyndsligt, så er det fint nok med maskesting. Hvis der er sådan et lille bitte hul, så har jeg en anden video herunder med, hvordan du lapper et lille bitte hul. Hvordan du ligesom kan reparere det uden en lap, men hvor du ligesom får syet det flot. Og i den her, der står det jo altså så galt til, så der må en stor lap til. Nu er vi klar. Du skal bruge ekstra strikkepinde. Den tykkelse, som du har strikket dine strømper på. Du skal bruge en saks. Du skal bruge nogle nåle her, der passer sådan til. Så jeg tror, jeg skal have sådan lidt lille en, for det er jo lidt tyndt garn, det her. Så jeg tager den der. Og så skal du bruge noget garn til at lappe med. Og jeg havde jo brugt gul på den ene her, og nu bruger jeg noget pink på den anden. Og garnet, det skal jeg ikke bruge nu. Det aller første, jeg skal her, det er, at dem her, de har strikket fra skaftet ned, og det er rigtig godt at følge strikkeretningen. Det her, det gør jeg ikke noget ved endnu, men når vi når til det, så klipper jeg det faktisk lidt af. Det første, jeg skal, det er ligesom, at jeg skal ind og have samlet masker op, og jeg kan se, man skal samle masker op hernede, og man skal begynde et stykke før, hvor det begynder at travle, fordi så redder man ligesom masken, og så skal man gå et lille stykke ud over. Nu ligger den lige fladt ned her, og tegner her med min lille pind. Så det, jeg vælger, det er, at jeg kan se, den er lidt tynd. Jeg går nok ind sådan cirka i den her pindehøjde her, og der samler man masken op, sådan, så man er i samme pindehøjde. Og det gør jeg hele vejen hen her. Og når jeg har gjort det, så begynder jeg at strikke frem og tilbage, samtidig med, at jeg lukker af med en maske her for siden. Og den henter jeg bare efterhånden, som jeg er ude i den. Men hvis man nu har svært ved at sådan være helt sikker på, at man fanger den rigtige maske, så har jeg et lille tip her, som jeg gør, inden jeg går i gang med noget. Det er et tip, jeg ikke bruger selv normalt, for jeg kan godt se, hvor den er. Men hvis man synes, det er svært at se, så kan det her være et lille godt tip. Godt. Jeg kan se her, der det her det er det længste, jeg er ude. Og det er sådan, jeg tager 1, 2, 3, 4. 4 masker inden for det. Og så følger jeg lige hele vejen op her. Shup. Sådan der. Så prøv at se, det jeg gør her. Herop der skal have forstærket med nogle maskesting bagefter. Det jeg gør, det er, at jeg syr her ved siden af en maske. Så ved jeg nemlig, at det er i den maske, som tråden ligger lige ved siden af, at jeg skal samle masker op. Det her, det er en god måde at få trænet lidt af sin monteringsevner på, sin finish-evner. Jo tykkere garn strømpen er strikket i, jo lettere er den her opgave her. Sådan der. Gør jeg lige sådan og strækker lidt ud. Så har jeg en hjælpesnor herover i den ene side. Den klipper jeg lige her. Kan I se her, der har jeg min guidelinje over i den ene side. Det vil jeg også gerne have over i den anden på min gode slitte sok her. Herover der kan jeg også godt se, at jeg skal virkelig have forstærket. Prøv at se, hvor tyndt slidt den er herude. Der er stort set kun nylon tilbage, ingen uld. Og jeg gør det samme her, der hvor jeg har slidt bredest til, så tæller jeg lige 1, 2, 3, 4. Sådan der cirka. Og så kører jeg bare ned her. Og har min
guide her. Syp. Og skal man jo være opmærksom på, at jeg, det her det bare er en guide. At jeg bare skal strikke hen til guiden, så ved jeg ligesom, at det er her, jeg skal ned og fange min maske, når jeg når til det. Men nu strikker jeg lige lidt maske op hen her, fordi det giver slet ikke mening for dig endnu, det som jeg snakker om. Men det var bare lige for at sige, at sådan en guidesnor her ude siden, den kan være rigtig god at have. Og det, nu ved jeg også, at jeg skal samle maske op herfra og hertil. Så det skal jeg lige have gjort. Jeg tager min pind her. Min strømpepind. Det her, det er lettest med strømpepinden, skal jeg skynde mig at sige. Og så går jeg, blev jeg enig om, at det var sådan cirka her. Ja. Så går jeg ind i en maske. Og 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 jeg arbejder langsomt her. Jeg skal være sikker på, at jeg er i den samme pindehøjde. Jeg ikke kommer til at springe sådan op og strikke i en anden pindehøjde. Fordi så bliver det altså ikke lige så fint. Sådan der. Og så det her, det er... Det her, det var den sidste maske, for det her, det er jo masken, jeg gerne vil strikke sammen med herover. Det er jo den her, der er lige her. Så hvis jeg strikkede ind her, så ville jeg skulle strikke sammen med den næste maske. Derfor så lader jeg den her maske, der er før guidelinjen, den lader jeg stå tom. Og den står tom i... begge sider. Så lad mig lige tælle her. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 masker på min pind. Min garnende hernede, den skal være så lang, så jeg kan hæfte den. Så jeg, mit tip til, at en garnende er lang nok, til man kan hæfte den, da man tager rundt om sin lange finger. Det herovre, det er min strikkehånd. Det herovre. Eller det herovre, jeg holder garnet, når jeg strikker. Så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5. Og så holder jeg fast her, når jeg går i gang med at strikke, for så kan jeg ligesom holde trådspændingen. Og prøv at se, jeg har jo fået taget masker op i et ben, der gør, at jeg er nødt til at starte med at strikke i det bagerste maskeben her, for ellers så vil masken ligge og blive drejet. Så nu strikker jeg bare lige her i bagerste maskeben. Det var fordi, jeg samlede op i det bagerste. Nej, her der ligger den fint. Nej, den ligger drejet, den var god nok. Jeg troede lige. Sådan der. Her der har jeg fået samlet op i alt muligt andet også, det skal jeg lige udenom. Sådan der. Den første pind, efter man har samlet maske op, den kan nogle gange være sådan lidt svær. Særligt i sådan nogle strømper her. Jeg beklager de lidt sorte negle her. Det er ikke jord. Det er lidt farve tilbage fra, at vi har leget med modellervoks. Vi har farvet modellervoks. Jeg kan simpelthen ikke lige få det sidste af her. Så det beklager jeg. Se, første gang jeg strikker over her, der strikker jeg ikke sammen med noget. Der strikker jeg bare. Sådan der. Godt. Så har jeg fået strikket hen over mine 13 masker, og nu ligger det hele rigtigt på pinden. Nu kunne jeg vælge at vende og strikke vrang, men jeg foretrækker, når jeg arbejder med sådan et lille stykke her, så foretrækker jeg at strikke engelsk vrang. Altså jeg strikker baglæns. Og det gør jeg ved at stikke min venstre pind ind bag masken, så omkring pinden. Og hvis du ikke gider det her med at strikke baglæns, så vender du bare og strikker vrang. Det er der ingen skade sket i. Det er bare meget nemmere. Og strikke baglæns, vil jeg sige. Og jeg strikker hen over alle masker her, ved at stikke ind bag masken. Prøv at se, jeg stikker ind bag masken og slår garnet hen over pinden og trækker over. Ind bag masken, trækker hen over pinden, trækker over. Ind bag masken, slår rundt om pinden og trækker over. Så får du også en anden bevægelse i hænderne. Det er også super sundt. Hvis du tænker, har du strikket de strømper der på synål? Ja, dem har jeg strikket på pind 2,5. Så. Den der. Så vil jeg være der. Nu er der 2 masker tilbage. Den sidste maske her, den starter jeg lige med at løfte løs af. Og mit hæfte endegang, det lader jeg blive ind i. Nu stikker jeg lige min nål til siden her, eller min pind. Og se, det jeg skal nu,
det er jo, at jeg skal ind og hente den her maske her, som den skal strikke sammen med. Og den ligger jo lige her. Du kan se, der ligger en maske lige her. Lige så fint. Der går jeg bare lige ind og henter et ben for den. Sådan, og det kunne jeg også sagtens have hentet med den her anden pin her. Før dem tilbage. Dem strikker man vrang sammen. Og når man strikker baglæns, så strikker man vrang sammen. Bare ved at stikke ind i begge masker. Slå garnet udenom. Og trække henover. Så når jeg skal tilbage igen, så løfter jeg masken. Eller nej, så strikker jeg masken helt almindeligt. Jeg skulle til at sige, at jeg løfter den løs af. Det gør jeg ikke. Fordi så bliver det sådan lidt tåbeligt at se på. Jeg strikker den bare helt almindeligt. Så strikker jeg ret hen til, hvor jeg har en maske tilbage igen. Bum, bum, bum. Det går lidt hurtigere med ret, kan du se. En maske tilbage. Tag den lige løs af. Går ned her. Får hentet min maske. Den ligger lige der. Og man er jo hele tiden en pind højere op. Så man arbejder sig bare opad. Dem strikker jeg drejet ret sammen. Sådan der. Jeg skulle lige sige, at jeg strikker dem ret sammen. Men jeg strikker dem drejet ret sammen. Og det gør jeg, fordi jeg vil have, at det er den lyserøde, der ligger så øverst. Hvis jeg strikker dem ret sammen, så vil den lyserøde ligesom komme ned og ligge nederst. Og det går ikke. Og så strikker jeg bare vrang igen hen over alle masker. Man kunne også sagtens bare strikke lappen lige op og sy siderne bagefter. Jeg synes bare, det er nemmere at strikke maskerne sammen. Og ja, man kommer jo til at kan mærke den lille smule i sin sko, men ikke så meget, vel? Løs af. Så nu ligger jeg lige min pind igen. Og se her. Skal jeg ligesom ind og mærke efter. Hvor er det, jeg skal have hentet en maske nu? Det er jo den her. Syp. Tilbage på dem. Højre pind. Syp, syp. Og strik dem vrang sammen. Strik ret hen over det hele. Så der er en maske tilbage på pinden. Flyt masken. Ind og mærke efter her. Lige læg strikketøjet ned. Hvor er det, jeg skal have fat i min maske? Jamen det er her. Skal have fat i den her maske her. Bum. Strikker dem drejet ret sammen, fordi jeg vil have den lyserøde maske ligger øverst. Hvis jeg strikker dem ret sammen, så vil den orange maske ligge øverst. Det kan du se med det samme. Så det er bare at prøve sig frem. Og så baglæns igen. Nu strikker jeg lige ind til et par pinde fra at være færdig. Og så giver der lige to pinde mere, og så viser jeg, hvordan at jeg afslutter. Men sådan her fortsætter du bare frem og tilbage med at strikke sammen ude i siden. Så er vi ved at være ved vejs ende her, og jeg har været inde og hente. Jeg har strikket vrang, jeg har hentet en maske, og så går jeg lige ind i den og strikker den vrang. Jeg skal strikke en vrangpind mere og en retpind mere. Så jeg starter lige med min retpind her. Hvis man har problemer med, at kanten ikke bliver helt fin, at det er som om maskerne ude i kanten, de bliver lidt løsere, så kan en af de problematikker være, som der er opstået, at du ikke har fået strammet garnet godt nok op. Så det vil sige, at når du strikker tilbage igen, det skal jeg vise nu her om lidt, så den anden maske, du strikker, den skal du ligesom strikke lidt strammere. Så prøv at se her. Jeg har strikket en pind, det er den, der ligger her. Og så går jeg ind i pinden ovenover, det er den her. Så sætter jeg den på pinden og strikker drejet ret, uden at tabe mit garn om fingeren. Og jeg stritter jo lidt med fingeren, for at du kan se, hvad jeg laver. Nu skal jeg vise, hvad jeg mener her med min anden maske. Sådan der. Nu har jeg strikket maske nummer 2. Og det jeg så gør nu her, prøv at se på min finger, jeg strammer lige lidt op i garnet. Sådan så at den der maske bliver strammet, men også at den her maske her, den bliver strammet. Så bliver kanten nemlig lidt finere. Når jeg strikker engelsk vrang, så kan jeg godt finde på at bruge min
højre hånd til ligesom at trække garnet hen over pinden med. Hvis jeg kommer til at slå under pinden, så kommer min masker til at ligge drejet på pinden. Det er der ikke noget galt i, så skal jeg bare huske at strikke dem drejet, når jeg strikker tilbage. Sådan her. Det her er jo min sidste vrangpind. Her. En maske tilbage. Masken over på venstre pind. Gå ind og finde min maske. I kan se her. Der har jeg strikket denne her pind, og så skal jeg ind og hente. Zup, zup, zup. Jeg kan se, jeg kom lidt skævt på, men det går nok. Den her maske her. Det er, når man sidder midt, og man bare strikker lidt hurtigt. Kan man godt komme skævt på, og så skal man beslutte sig for, skal jeg travle op, eller sige, ah, pyt. Det er bare i bunden af en sok. Og jeg vælger her at sige, ah, pyt, det er bare i bunden af en sok. Ind foran. Og så er det vrang. Så skal jeg ikke gøre mere her nu. Så skal det ligesom ligge og hvile. Og jeg skal lige se, synes jeg, jeg er tilpas nok ovenover? Det er jeg. Så skal jeg have samlet masker op hen her. 13 masker. Jeg har vendt arbejdet her. Og jeg kan se, at jeg er måske kommet i kombolage med, at der også er nogle indtagninger til et tog her. Men jeg håber, jeg kan få samlet 13 masker op. Nu skal vi få at se. En herude siden. Den skal jeg lige kunne få fat i. Den er lidt drillagtig. Sådan der. En. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg kan se, at jeg mangler en maske her, så her der skal jeg ligesom ind og se her, kan jeg gøre et eller andet for at få en maske mere på pinden? Kan jeg lige der. Sådan der. Jeg tog bare en lænke op mellem to masker og behandler den præcis som om det var en maske. Sådan der. Så har jeg fået samlet 13 masker op, og I kan se, det er jo, skrøbeligt herude, fordi det er så tyndsligt. Og i virkeligheden, så når det er strømper fra 2008, vil jeg måske bare smide dem ud. Men man kan også lappe dem. Så skal jeg beregne, hvor meget garn jeg skal bruge, for jeg skal syde de her masker sammen med de her masker med åbne maskesting. Så nu skal jeg beregne, hvor meget garn jeg skal bruge, og det gør jeg ved at sige 4 gange den bredde, jeg skal sy sammen. 1, 2, 3 og 4. Sådan der. Godt. Klips. Tråd med nål. Og nu kan jeg godt tage de her hjælpesnore ud, så de ikke kommer til at genere mig. Sådan der. Nu kommer jeg jo fra rettiden af, så derfor så skal jeg begynde over på vrangpinden. Og over på vrangpinden, der skal jeg jo have lavet min lille opsætning først. Så jeg siger, som om at jeg vil strikke ret, syr jeg ind i min maske. Sådan der. Og skal jeg sørge for hele tiden, at den her tråd her, jeg syr med, den går under pindene. På den forreste her, der syr jeg, som om jeg vil sy vrang. Eller strikke vrang. Sådan der. Op lige. Godt. Og så går jeg herom. Så er det bagsiden vrang og løft af. Ret og blive. Forreste pind. Ret og løft af. Vrang og blive. Og jeg har jo den her lidt mere langsom på min kanal. På min YouTube-kanal. Bagsiden. Vrang og af. Ret og blive. Forreste pind. Ret og af. Vrang og blive. Bagerste pind. Vrang af. Ret og blive. Forreste pind. Ret af. Vrang og blive. Bagerste pind. Vrang af. Ret og blive. Og jeg syr under pindene. Ikke henover, men under. Forreste pind. Ret af. Vrang og blive.
prøv at se her, der er der sådan lige lidt fnuk her for strømpen. Det kører jeg lige ned med min nål. Bagerste pind. Vrang af. Ret og blive. Øj, det kan den næsten ikke være med til at syge ind i den her lille bitte tråd nylon her. Og man skal altså være helt sikker på, at man får syet ind i hele masken. Så derfor så vælger jeg lige... Ups, der tabte jeg den. Men den ligger lige her, der er syet igennem den en gang, så den løber ingen steder. Man syer jo gennem hver maske to gange. Nu syede jeg lige igennem. For jeg kan mærke, at jeg er nødt til at tage den her herop fra. Og så sørge for at få tvunget garnet ned under pinden her. Sådan der. For den vil ikke rigtig være med. Og så ser jeg ret af. Vrang og blive. Vrang og af. Ret og blive. Og det her, det var nok den der lænke der. Ja, den skal jeg gøre det samme igen. På den bagerste pind, hvor jeg har samlet maske op, der kan det godt være en lille smule drillagtigt. Sådan der. Det vigtigste, det er at få syet gennem hver maske to gange. For hvis man ikke får syet gennem hver maske to gange, så er det som om, så har masken ikke, for du kan se masken her, en maske, den består af to ben. Så har den ikke begge sine ben. Ret af. Vend nålen. Vrang og blive. Ret af. Hvor der skulle være vrang af. Ret og blive. Så jeg sætter den lige tilbage igen. Ups. Vrang af. Ret og blive. Og prøv at se igen, så vil den drille. Og det er jo fordi, at den bagerste her, det er simpelthen så tynd, så tynd, så tynd. Fordi det kun er nylon, der står tilbage på det her garn her. Og jeg skal også have forstærket med nogle maskesting her. Så der må vi lige se, om jeg kan finde en fin farve til det bagefter. Og her der kan jeg også se det, fordi masken vender forkert, at det er svært. Så vender jeg lige masken lidt. Sådan der. Det kunne måske være det, der har været svært på de andre også, at nogle af maskerne vender forkert. Det er ikke så vigtigt hernede under foden, om det vender rigtigt eller forkert. Det vigtigste er, at man får syet igennem hver maske to gange. Sådan der. Jeg kan se, at jeg har flere masker på den ene strømpe, end på den anden. Det skal jeg vise dig, hvad jeg lige gør ved her om lidt. Det er ikke verdens undergang. Det betyder bare, at fordi der jo var taget ind til to, og jeg troede, jeg havde fået taget nok op, så var der måske taget to masker ind, i stedet for en maske. Det går nok. Vrang af. Ret og blive. Vrang af. Ret og blive. Og så heroppe, så siger jeg bare, vrang af. Og så siger jeg, ret af. Vrang og blive. Og så skal du prøve at se her. Og så tænker jeg, kan vide, hvordan den der tråd er kommet med helt herop. Den skal i hvert fald ikke være her. Den er jo sat på hernede for neden, så den må være... Yes, den kan jeg lige trække her. Så prøv at se her. Der skal jo stadigvæk syes gennem den her maske to gange. Så det jeg gør, det er, at jeg går ind og ser, hvor skal den ligge så opad. Men den skal jo faktisk ind i den her maske her. Så jeg syer et maskesting omkring den her maske. Sådan der. Og så går jeg tilbage ind i den der maske. Og så er jeg klar til at skal hæfte mine ender på vrangsiden. Jeg tabte mit garn. Så jeg viser det lige en gang til. Jeg er gået bag om en maske. Og så skal jeg tilbage ind i den her maske her, sådan, så den ligger så fint. Sådan der. Godt. Jeg hæfter først alle mine ender til allersidst her. Men her, der har vi lappen under foden her. Den er jo blevet meget god, ikke? Nu vil jeg lige forstærke lidt af det her op med nogle maskesting. Og til det formål, der har jeg fundet en lille snært grøn, eller turkis. Og det, der er vigtigt, det er, at man ligesom kommer ind og følger maskerne. Jeg kan se, at jeg vil gerne have forstærket det her område her til at starte med. Og jeg går lidt nedenunder her. Jeg tror, jeg går ind
Jeg tager bare lige min nål igennem her, og så kommer jeg ind her. Den her ende her, den skal hæftes bagefter og trækkes ind på vrangsiden, men jeg kan godt lide at se, hvor lang min ende er. Så den, der hænger og kører her, den skal trækkes ind på vrangsiden bagefter. Godt. Nu skal du se. Jeg skal omkring en maske her. Og jeg er jo venstrehåndet. Det beklager jeg ikke. Skal ned, hvor jeg kom ud, og skal op i masken ved siden af, den er der. Sådan der. Godt. Rundt om en maske, den er der. Ned, hvor jeg kom ud. Op i den næste maske, det var sjovt nok lige der. Godt. Rundt om masken her. Ned, hvor jeg kom ud. Op i den næste. Rundt om masken. Ned, hvor jeg kom ud. Og nu, nu går jeg en tand op. Så jeg kommer ud der. Og skal ligesom ud her. Prøv at se her. Nu går jeg ind her. Og skal ud her. Lige under masken, for nu skal jeg op og sy den næste maske, og nu syr jeg den anden vej. Prøv at se, jeg er kommet ud igennem min maske. Og så syr jeg rundt om min maske. Øj, det er svært at brække armen sådan her. Jeg sidder her med, ikke brækket arm, men armbåret i en akav retning. Ned, hvor jeg kom ud, op i næste maske. Det var lige her. Siden med garnet her. Op rundt om masken. Prøv at se her, det er bare nylon, der står tilbage, hva'? Faktisk så ligger masken jo helt hernede, hvis I kigger godt efter. Men den syr jeg lige hen over, den der er lidt elegant. Og snyder lidt. I kan også se, den lille maske, den ligger faktisk hernede. Og jeg snyder lidt nu ved at hoppe op. Ej, det tror jeg faktisk ikke, jeg gør, fordi det har jeg ikke gjort derovre. Sådan der. Den var faktisk bare helt dernede, og jeg havde gjort det i den der, så gør jeg det også herovre. Så skal jeg lige have trådet min nål. Når man arbejder med at få det her visible mending, som det hedder på engelsk, så er det en god idé at bare arbejde så langsomt fremad. Og hvad hedder det? Når man har syet en lille lap, jamen så vent lidt, inden man syr den næste. Altså lad være med at sige, at det her det skal klares i one sitting. Altså det skal ikke klares, mens du bare sidder her. Og så er det, nu skal du bare have lappet en hel sok. Ha' det som sådan et lille ekstra projekt. Og så gør det sådan lidt meditativt og lidt hyggeligt. Sådan der. Så har jeg en maske her. Sådan. Og nu skal jeg jo den anden vej. Så jeg skal ned, hvor jeg kommer. Se her, jeg går ligesom bare under her. Sådan der. Så skal jeg op igen. Så skal jeg omkring en maske, og min maske den ligger her. Og ned i masken. Op i den masken her. Rundt om en maske. Sådan der. Ned, hvor jeg kommer ud. Hov, undskyld. Op i masken her. Øj, det vil den næsten ikke gøre med til. Sådan der. Rundt om masken. Ned i masken. Og op, hvor jeg kommer ud. Og sådan bliver du bare ved med at sy og bliv ved med at lappe. Nu sagde jeg, at jeg ventede med at hæfte ender til sidst. Det passer så ikke helt. Hver gang jeg syede en lap, så hæfter jeg mine ender. Nu lapper jeg lidt videre, og så viser jeg lige sokken til allersidst, når jeg er færdig med alle mine lapper, så får du lov at se begge sokker. Den lyserøde ende, den lod jeg jo være lidt lang, og det gjorde jeg med vilje. Nu trimmer jeg lige lidt af det her af. Noget af det her
ikke det hele. Jeg trimmer ikke ind til kanten. Jeg trimmer bare lige her, hvor der kunne være noget, der var træls at gå på. Fordi det var sådan et stort stykke. Men se her. Når jeg så skal hæfte min ende nu her. Så det her, det skal jeg ikke gøre så meget ved. Jeg skal bare lige ind og kunne hæfte min ende her. Og der væver jeg bare lige lidt op og ned her i det orange. Fordi det er ikke det orange, der er bedst at hæfte i. Sådan der. Så går jeg bare her ind. Og så hæfter jeg min ende herinde, ligesom jeg er helt almindelig normalt vil hæfte ender. Sådan der. Og nu min ende for kort, kan du se, så den er allerede ud. Men så vil jeg bare hæfte enden. Og den hernede, den vil jeg også bare hæfte helt almindeligt. Med tiden, når du går, så det her, det vil langsomt filte sig ind i det her. Selv om strømpegarnet er superwash. Du kan jo tydeligt se her, at når man går på det, altså kommer det til at filte med tiden. Klip endelig ikke det her for tæt ind på kanten. Overhovedet ikke. Det har det ikke godt af. Prøv at se her. Jeg lader sådan her stå tilbage. Og det er ikke træls at gå på, det lover jeg dig. Noget af det mest slidstærke strømpegarn, jeg har kommet på, det er Regias almindelige strømpegarn. Det er rigtig, rigtig slidstærkt. Så har jeg Javol fra, hvad hedder det, Langgarn. Det er også dejligt slidstærkt. Og Frølik er dejligt slidstærkt, og Aveta Classic er også slidstærkt, men ikke lige så slidstærkt som Regia, og for eksempel Javol, den oplever jeg holder lidt længere tid. Til gengæld så findes Aveta Classic i rigtig mange fine farver, og er til en god pris. Jeg har brugt Mayflower, hedder den Classic, i et par strømper engang. Der gik også hul på ret hurtigt, uden at jeg skal hænge nogle strømpefirmaer ud og sådan noget. Det var dejligt blødt. Virkelig, virkelig blødt. Og en af årsagerne til, at der måske gik hul på hurtigt, det var jo, fordi jeg havde den på hele tiden, for det var så vanvittigt lækker blødt. Og så er der jo... Drops har rigtig mange forskellige strømpegarner, og dem, som jeg reparerer her, det er faktisk Drops Fabel flerfarvestrik. Og jeg kan se, at garnet er jo ikke udgået. Det har bare været umuligt for mig at få fat i samme farve sådan lige. Så jeg tænkte, jeg gør bare, den har simpelthen været udsolgt de to steder, jeg sådan lige kiggede efter den, og så tænkte jeg, pyt med det. Jeg lapper bare. Det kan jeg også godt anbefale. Den her video her, det er jo en serie omkring strømpestrik, som jeg laver i forbindelse med, at jeg jo har strikkebootcamp i år. Og strikkebootcamp i år, strikkebootcampen 2021, det er jo en genudgivelse af strikkebootcampen for 2018, der handler om at blive en ørn til at strikke sokker. Og det er jo selvfølgelig ikke 100% det samme som i 2018. Der er noget, der er tilføjet, der er noget, der er fjernet. For eksempel så kommer der to ekstra hæletyper, to ekstra tårtyper, sådan, så vi strikker fem forskellige hæle og fem forskellige typer tær. Og vi strikker både nedefra og opfra. Og det er jo ikke meningen, at man skal strikke det hele. Man skal simpelthen strikke det, der interesserer en. Og være med der, hvor det interesserer en. Kurset det er live fra uge 7, torsdag uge 7 og 5 uger frem. Det er til salg nu, og jeg stopper salg af pladser, når enten 500 pladser er solgt, eller når det er, at vi når til søndag i uge 6 kl. 20.00. Så lukker jeg for salg af pladser, og du kan læse meget mere om strikkebootcampen hernede. Og ellers så har jeg jo også lige i mandags udgivet en video, som der var sådan et lille kig ind i, hvordan er uge 1 så ud i 2018 med den første lille opgave, de fik. Og de fik flere opgaver der i uge 1, men det her var den første lille opgave, de fik. Og så kan du prøve at se, om du tænker, åh, det lyder spændende nok. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Så kan du læse mere om det ved at følge linket herunder. Rigtig, rigtig god strikkelyst.